As I walk through the valley of the shadow of death, I take a look at my life and realize there's nothing left. Så værsgo, det er jeres pensum. Men I har jo 2 dage endnu. God arbejdslyst.
eller Nitzabrötchen. Nitzabrötchen. Schnitzelbrötchen? Schnitzelbrötchen? Schnitzelbrötchen. Schnitzelbrötchen? Schnitzelbrötchen? Hey, har I hørt, vi får en ny lærer? Seriøst, mand. Har I en euro? Ja. Har du en euro? Har du en euro? Har du en euro? Nej. Har du en euro? Hvorfor er der ikke, der har en euro? Åh, Rasmus! Hvor kommer vinden fra? Kan du høre det? Åh, Rasmus! Skud på det. Vi gør det som rigtige spejder. Ha ha!